Mit navn er Rune. Og mit navn er Kasper. Vi er under uddannelse som digital medier. Digital medieuddannelsen er delt op i 2 specialer. Jeg er integrator. Og jeg er animator. Uddannelsen starter på et grundforløb, som introducerer folk til de 2 specialer. Vi har både design, programmering, animation, komposition af film og lyd, reklameanalyse samt en masse andet. Men for at starte på grundforløbet, skal du først skrive et CV, lave en portfolio. Derefter vil skolen indkalde dig til en samtale, hvor de vil vurdere, om du har potentiale. På grundforløbet kan vi love dig en rigtig fed uddannelse, og nogle rigtig fede udfordringer. Når du så er et godt stykke igennem grundforløbet, skal du til at søge praktik i virksomhederne. Praktikken i virksomhederne er et krav for at starte på hovedforløbet. Det er rigtig svært at få en praktikplads. Derfor er det vigtigt, at du går ind i det her med motivation og disciplin. Det er vigtigt, at du kan finde ud af at tænke ud af boksen, når du sender din ansøgning til virksomhederne. Digital medie er en kreativ uddannelse. Derfor forventer virksomhederne også, at du kan udfolde dig kreativt. Når du så har fundet en god praktikplads, så skal du være 10 uger i skole og 10 uger i praktik i de 2,5 år, som dit hovedforløb det varer. Jeg er integrator, hvilket helt klart er det fedeste i de 2 specialer. Jeg som integrator skal ud og finde en virksomhed, som beskæftiger sig med digitale løsninger, udvikling af websites og lignende. Velkommen til 5.0. Det herinde det er vores designafdeling, og det er vores dygtige designere og projektledere, de sidder inde og forbereder alle vores projekter. Animatorspecialer er klart den fedeste uddannelse, hvis man kan finde ud af det. Jeg sidder og modellerer karakterer, jeg sidder og er med til at designe scener, jeg får lov til at lave composition til reklamefilm og sådan her. Hvis man kan finde ud af det, er det helt sikkert det fedeste speciale. Yes. Og vi er så ude til en film production, og vi starter herinde, hvor vi har en hel masse mennesker, der sidder og arbejder. Om du vælger det ene eller det andet speciale, så er vi sikre på, at digital medie vil give dig nogle rigtig fede oplevelser, hvis du interesserer dig for kreativitet og teknik. Hvis du er interesseret, kan du læse mere på RCS.dk. Det gik sgu da meget godt, ikke?